René, du har jo lovet at fortælle lidt om den vaskemaskine, du står lige ved siden af. Ja, det er en Bosch vaskemaskine, og det er faktisk ret nyt. Det er første gang, vi har en vaskemaskine, som kan vaske uden at bruge vand. Her kan man med andre ord komme af med svedpartikler og skidt og snavs fra tøjet. Alt det, der lugter i tøjet, det kan man gøre uden at bruge vand i maskinen her, så energimæssigt, så er det rigtig, rigtig godt at bruge den her vaskemaskine her. Hvis man så har noget tøj, som er en lille smule snavset eller sådan noget, så kan man selvfølgelig bruge den som en ganske almindelig vaskemaskine også. Men det, der er interessant, det er især, hvis man har sportstøj og så videre, ting, som man sveder i, som normalt ikke må vaskes ved 60 grader, der kan man komme af med svedlugtende tøj. Og det er helt nyt. Vi har lige fået det på markedet nu. Og så garanterer du altså for, at det bliver rent det tøj? Jeg stiller i hvert fald den samme garanti som Bosch, som har udviklet den her stiller, nemlig at det bliver rent. Så jeg kan jo ikke stille nogen garanti, det er jo ikke mig, der går og laver det, men Bosch de siger, at det her det virker, og det gør tøjet rent. Og det er jeg nødt til at stole på. Det foregår fuldstændig uden kemikalier eller noget som helst. Det er et system, de kalder aktiv oxygen, og det vil sige, at man arbejder simpelthen med molekyler, svedmolekyler og sådan nogle ting, duftmolekyler, og får det slået ihjel, sådan så alle bakterier også er ude af tøjet, sådan så det er rent. Og det er faktisk helt nyt, man kan gøre det, for i gamle dage, hvis man skal have sved ud af tøj, så skal man vaske varmere end 60 grader. Problemet det er, at skjorter for eksempel, som både du og jeg har på, sportstøj osv., kan ikke tåle at blive vasket ved 60 grader, så ødelægger vi tøjet. Så derfor har det altid været et problem at komme af med svedlugten. Der findes selvfølgelig nogle muligheder, man kan bruge Rodalon, man kan sende det til rens, men det er nogle besværlige muligheder i forhold til nu, at så bruger man bare det program, der hedder aktiv oxygen, og så kommer man af med sveden. Det er også almindeligt dødeligt, når der ikke må bruges vand. Når man skal vaske sit tøj, det lyder næsten umuligt. Ja, men det er ikke desto mindre rigtigt. Og man gør faktisk det, at for at snyde os som forbruger lidt, så laver man et dampskud ind i vaskemaskinen, så det ser ud, som om vi bruger noget kemikalier. Men det er bare ganske almindelig vanddamp, man skal ud over tøjet. Det, der sker, det er i princippet det samme, som der sker efter et tordenvejr. Nemlig, at når du kommer ud dagen efter, der har været tordenvejr, når man så tager en dyb indånding i luften, så kan man alle sammen godt mærke, at der er en meget mere behagelig og en meget mere ren lugt. Og det er fuldstændig det samme, vi gør inde i vaskemaskinen. Vi slår altså alle de her molekyler ihjel, som lugter og bakterier, der er sådan nogle ting. Det bliver slået ihjel. Og det er fuldstændig vedligeholdelsesfrit system. Man skal ikke gøre noget, man skal bare bruge programmet. Og man kan selvfølgelig bruge det samme med vask. For det er klart, at hvis jeg har nogle bukser, hvor jeg har fået lidt jord eller lidt skidt eller et eller andet på, så kan den ikke tage det af. Der er vi nødt til at vaske almindeligt. Og det kan også lade sig gøre i samme maskine? Det kan lade sig gøre i samme maskine og i samme proces. Men har du sådan en skjort, du har haft på i byen? Og den lugter lidt af tobaksrøg og sådan noget, smider du den bare ind i bordprogrammet, der hedder aktiv oxygen, bruger du ikke noget vand, så tager du skjorten ud, når den er færdig efter ca. 45 minutter, hænger den op, og så er den klar til at gå i byen i næste weekend igen. Det lyder næsten utroligt. Ja, det synes vi andre også, men det er ikke desto mindre rigtigt. Du har sådan en anden maskine, du lige vil vise os. Det er den, der er bag. Bag. Ja. Vaskemaskinen, vi kommer her, står vi her, den er også fra Bosch. Der kan være 8 kilo tøj i. Den er bedste energiklasse, det vil sige, at vi har 3 plusser. Udover det, så er det faktisk minus 30%, det vil sige, at vi er 30% bedre end det bedste energiskala, man kan måle. Men det, der er helt interessant og specielt på den, det er, at hvis man åbner lågen her, så ligner det ikke en traditionel sæbeskuffe, som vi kender det. I sæbeskuffen her, der kan der være 1,3 liter flydende sæbe i her, og der kan være en halv liter skyllemiddel. Det, der så sker, det er, at når man har fyldt det i og sætter den ind i her, når man så lægger sit tøj ind i vaskemaskinen, så vejer vaskemaskinen det tøj, vi har lagt ind, tilsætter mængden af vand efter den mængde af tøj, vi har lagt ind, men ud over det, så doserer den også selv mængden af sæbe. Måden, den ved på, hvorledes at man skal bruge sæbe og hvor meget man skal bruge, det har man selv som forbruger valgt herovre på knappen, ved at man kan vælge mellem 3 snavsethedsgrad af tøjet. Så hvis det er sådan noget tøj, som vi går i her, så skal man ikke bruge ret meget sæbe, så skal man bruge mindste sæbemængde. Og så ved maskinen det, så når den nu har vejet, at der er 2,5 kilo tøj, så tager den rigtige mængde vand og den rigtige mængde sæbe. Og det gør, at i løbet af et år, i forhold til en 10-15 år gammel vaskemaskine, så sparer man over 7.000 liter vand. Ja, det betaler man jo også for. Jeg lover dig, det koster jo også penge at varme det op, så det er jo ikke kun et spørgsmål om vandet, det er også det, det koster at varme vandet op. Vi bruger noget strøm for at varme vandet op, så der ligger meget mere energibesparelser, så ligger der jo det rent samfundsnyttige i det også. Ikke? For vi får meget mindre skidt og vand tilbage i naturen. Meget mindre kemikalier, meget mindre sæberester. Så det hele er godt, både for din pengepunkt, men også for naturen. Godt for hele samfundet. Ja, det må vi jo sige, fordi vi kan jo kun være interesseret i, at vi har en dejlig og en behagelig natur at komme ud i. I stedet for, at vi kigger i vandløbene og kan se, der ligger sæberester og plastik og hvad vi ellers finder ude i naturen, der minimerer man det simpelthen ved at bruge de her nye maskiner her. Jamen, du får tak, fordi du vil være med og så fortælle os lidt om det. Ja, velbekomme. Jimmy, du har lovet at fortælle noget om forsikringer.
og hvordan den gavner vi enkelte mennesker, når vi tegner en forsikring. Jamen, forsikringer har vi jo brug for alle sammen, og det, man forsikrer sig mod, det er jo, det er, når den store skade sker, så skal vi jo helst være dækket ordentligt ind. Alle de der småskader, jamen, det er selvfølgelig rart at være dækket, men det er jo, når den store skade, den sker, at vi skal være forsikret. Det vil sige, når huset brænder, eller hvis der er indbrud, eller hvis vi kører galt i bilen, så er det rart at have en ordentlig forsikring, der dækker. Det synes vi, FOMO, de gør. Og hvordan gør de det, så? Hvordan de dækker? Jamen, de dækker jo, når der er skader, forstået på den måde, at folk, der snyder, de får selvfølgelig ikke dækket deres forsikring eller deres skader, men folk, der har et fornuftigt skadesforløb, de får selvfølgelig dækket deres forsikringer. Eller deres skader. Ja. Og er der noget med huset, så kommer man jo og ser efter, hvad der er galt med huset. Det er nemlig. Det er jeres synsmænd, der kommer. Ja. Vi har jo fagmænd ansat, der tager sig af det der med skadesbehandling og med syn af husene og sådan noget. Det har jeg jo faktisk ikke noget med at gøre. Jeg skal jo bare sørge for at tegne forsikringerne, så de dækker efter de behov, kunden engang har. Man kan jo tegne masser af forsikringer, men man skal også sørge for at være dækket for det, man sådan faktisk har brug for. Man skal ikke have for meget, man skal heller ikke have for lidt, man skal have, så det lige dækker det, man har behov for. Det var huset. Bilen forsikrer I også? Det gør vi. Vi forsikrer det hele. Vi vil gerne forsikre det hele. Og vi har jo nogle fornuftige priser på vores biler, fordi vi sorterer lidt i vores kundekreds. Det vil sige, store dyre biler til omkring en million, dem er vi ikke så gode til. Så dem sorterer vi simpelthen fra. Det gør så også, at vi kan lave nogle fornuftige priser til de biler, vi faktisk er interesseret i. Som vi kan se på vores tilbud her, så vi kan lave en kaskoforsikring på en ny bil til 2300. Så det er jo sådan forholdsvis billigt i hvert fald. For en ny bil, 2300? For en ny bil. Det lyder rimeligt. Det er rimeligt. Det er selvfølgelig en lille bil. Vi kan også lave den til omkring 3200 for en mellemklassebil. Og det er også fornuftigt, kan vi jo se på markedet. Du siger her i Middelfart. Hvor har I så hjemme her i Middelfart? Jamen, endnu har vi jo ikke hjemme i Middelfart. Vi er et Svendborg-baseret firma, som ønsker at komme ud på hele Fyn. FOMO står for Foreningen af Motorkøretøjer Svendborg af 1963. Det er ikke særlig mundret, derfor bliver det lavet om til FOMO. Det er for ganske nyt, det er faktisk kun et par år siden, det er besluttet, at man må køre på hele Fyn. Så derfor står vi her, for at folk de kan kende os, og for at vi måske kan blive det foretrukne forsikringsvalg på Fyn. Kommer I så til Middelfart med eget kontor? Det er planen. Det er planen, at vi vil have kontor i Odense og i Middelfart. Men det skal selvfølgelig være noget med, at vi kan se, at der er kundegrundlag for, at vi laver et kontor her. Så det er bestemt planen, at vi, uden at vi skal komme ind på politik, så har vi også vores 2020-planer. Og der er det klart, at der skal være et kontor i Middelfart, inden vi når 2020. Ja, det må vi jo så se frem til. Det vil altid være nemmere at have sine forsikringer i den by, hvor man bor. Fuldstændig enig, og det er også det her, vi kører på. Det er lidt gamle dyder med, at man kan gå ned og banke på nede ved os, og så kan man komme ind og få en snak og få rettet sine forsikringer til, eller få fundet ud af, at det er de rigtige dækninger, jeg har, osv. Så ja, det er meningen, at vi gerne vil have den der lokalkendskab tilbage. Det er det, vi kører på i Svendborg, og det er det, vi prøver at udbrede til resten af Fyn også. Og forløbig så i udgangspunkt i Svendborg? Ja, det har vi. Jeg tror ikke, vi flytter hovedkontoret fra Svendborg, men vi vil gerne stadigvæk have satellitter i Odense og i Middelfart. Også med betjent, altså så man kan komme ind og få betjent sine forsikringer der. Tak for det, du vil være med. Selv tak. Tak fordi jeg måtte. Jeg hedder Dennis Eholm. Kommer fra D Electronic i Fredericia. Og vi vil gerne lige spørge dig om låse står for at skal have et nyt låsesystem der, hvor vi er. Ja. Og hvad kan du tilbyde der? Nu, altså lige til orientering, så er vi tre, der bruger den samme lås. Det, som der virkelig er udvikling på i dag, og det, som der er noget fremtid i, det er elektroniske låse. Og der har vi så noget, som vi har her. Der findes nogle forskellige typer, og det er noget at gøre med, hvad der sidder i forvejen, for at det er nemt at skifte ud. Hvis du siger, at I er flere, der bruger den samme dør, så indikerer det for mig, at det er sådan en højtrafikdør, altså hvor der sker noget trafik. Der er flere end en, der kommer ind og ud om dagen i hvert fald, ikke? Så er det nok sådan en løsning, som det her, vi taler om. Hvor man simpelthen monterer på den gamle lås, fjerner gamle nøgler og cylinder, og så har man sådan et forholdsvis pænt langskæld, synes jeg. Så kan man vælge nogle forskellige ting. Man kan have et kodetastatur til at sidde på væggen, og man taster en kode, når man kommer. Låser den op. Man kan hver især have en fjernbetjening, eller en brik,
det man så har af fordele ved det her, det er, du har en nem komfort, altså nem betjening. Man behøver ikke at huske sin nøgle. Man kan samtidig kunne nogle transponder ind, altså nogle fjernbetjeninger, hvor hver er tilknyttet en person. Altså, hvis jeg giver den her til dig, så skriver vi dit navn ind i den. Så kan vi jo efterfølgende se, nå jamen, hvis det er dig, der har tabt din nøgle, så sletter vi kun den her ene nøgle. Så skal vi ikke have fat i alle de andre mennesker. Vi har også en indikation af, hvem der har været inde. Hvis nu der mangler et eller andet, eller man gerne vil vide, hvad der er sket, så kan vi hente en log i låsen. Og så kan vi se, om det er Peter eller Niels, der har været inde. Det kan man også gøre, hvis det er for eksempel, vi skal ind, og vi er 6-8 forskellige, der skal ind til lokalservice. Men de andre, det er lokalarkivet i Milfart, og så er det baghjul, det er en cykelklub. Ja, vi kan faktisk have 400 brugere på det her system. Og så kan vi sige, at det her det er jeres opgangsdør. Her har alle lov til at komme ind. Men hvis de så går hen til lokal-tv's dør, så kun jeg kan komme ind. Cykelklubben kan kun komme ind af deres dør og så videre. Så man kan sådan selektere på, hvad man vil have ind, hvorhenne. Og det vi har kodet ind på 7-8 nøgler, der kan du hver gang se, hvem det er, der har været inde. Ja, lige akkurat. Det lyder smart. Det er rigtig smart, og der er virkelig udvikling i det her. Ja, for vi har jo diskuteret lidt frem og tilbage, fordi vi netop var flere, der skulle ind ad samme dør. Og vi var ikke interesseret i, at de gik ind over vores kamera, computer og sådan noget. Men det behøves vi jo så heller ikke nu. Det behøver man ikke at være nervøs for. Og en ekstra bonus, det er altså den her log, man får over, hvem der har været inde. Det lyder godt. Ja. Så når vi nærmer os, så kan vi jo få en af jeres folk over til at se, hvordan det hele skal sættes ind, ikke? Det er I meget velkommen til, og så tager vi en snak om, hvad for noget udstyr man kan bruge, og hvad for nogle daglige rutiner I har, så vi får det tilpasset til det, som I har behov for. Det er i hvert fald en vigtig del af processen, at I får den komfort, som man nu kan få ud af et system, ved at det er lavet på den rigtige måde. John, nu står vi her ved noget, som vi har kigget lidt på. Det var noget mærkeligt noget. Sådan noget smuld, og hvad var det? Det skal vi have dig til at forklare. Ja, det ser jo mærkeligt ud umiddelbart. Tænker man jo bare, at det er sådan noget lommeuld, vi har hældt op i kassen her. Men det er aviser, der er merkuleret og tilsat nogle salte, som gør det brandhæmmende. Og som har en rigtig god isoleringsevne. Som vi bruger både til at isolere lofter og hulmur med. Grundlag, det er gamle papir eller aviser? Det er udelukkende avispapir, ja, man bruger. Det har vist sig, at det har den bedste effekt. Så det er udelukkende avispapir, ja. Det er det. Så bruges det blandt andet som hulmursisolering? Ja, Papirul Danmark, som vi køber vores produkter ved, de laver to forskellige produkter. Et til loft, og så et mere findelt til hulmuren, hvor vi kun har brug for lige at bore et 20 mm hul i fugen for at blæse det ind. Dem bruger vi så til gengæld mange af, men de bliver jo lukket igen, så det nærmest ikke kan ses, vi har været der. Hvad koster det så for hulmursisolering? Jamen, i øjeblikket er der jo både energitilskud på det, og der er håndværkerfradrag på skatten. Så det koster i omegnen af 5.000 kroner netto at få isoleret et almindeligt parcelhus på 120 kvadratmeter. Ja, det kan man sige, det er rigtig billigt. Og så vil man jo spare masser af penge fremover. Ja, det vil man. Altså, de penge, de er jo sparet hjem i løbet af et par år, og den merværdi, huset har, når det er ordentligt isoleret, den vil man jo have hele tiden fremover. Nogle beregninger på, hvad sådan et hus, når det er færdigisoleret, hvad man har sparet i sådan et hus på f.eks. 120 kvadratmeter? Ja, man kan jo lave nogle beregninger på det, men sådan en tommefingerregel, det er, at en god loftisolering sparer 25% på varmen, en god hulmursisolering sparer 25% på varmen, så det giver jo til sammen 50%, men det er jo selvfølgelig også et hus, der fra starten er dårligt isoleret, må man sige.
i kroner og øre, har du talt på det? Sådan cirka. Det har jeg ikke, fordi jeg har ellers været på mange kurser, hvor jeg har lært at regne det ud, men det er svært at regne ud, for det afhænger jo af varmekilden, og det afhænger af folks indeklima. Der er mange ting, der spiller ind. Men altså, de fleste beregninger går jo på, at en isolering fra en dårlig isolering til en rigtig god isolering, at det er en 6.000 kroner om året, man sparer på varmen. Så er der jo også en god mening i at give statstilskud. Det er der jo en rigtig god mening i, fordi det er jo også miljøet, det handler om. Så en ordentlig isolering, den belaster jo ikke vores, eller den gavner jo vores CO2-udledning, og det er jo også derfor, der gives tilskud og fradrag på det. Men når ind i den anden ende med, på den måde, som man udvikler og producerer, hvad enten det er strøm eller for eksempel du ved isolering sådan noget, så kommer man vel til på et eller andet tidspunkt at spare rigtig mange penge. Ja, det gør man. Helt sikkert. Altså, energipriserne, de går jo kun én vej, så der er mange penge at spare. Ja, når man ser på, hvordan vejret det udvikler sig, så tænker man altid, kunne vi, om det så en dag gavner? Ja, lige præcis. Altså, man hører jo alle steder fra, og kan også, som du er inde på, mærke det på klimaet, ikke? At det er nok en god idé, at vi tænker ikke mindst på miljøet og på klimaet i den her sammenhæng. Ja, men du får tusind tak, fordi du vil være med her. Selv tak. Jamen, hvor stammer tambur fra? Jamen altså, tambur stammer oprindeligt fra NASA. Der udviklede man skummen til astronauterne, så de kunne modstå den belastning, den G-påvirkning, man fik, når man sendte rumraketten ud i det ydre rum, kan man sige. Men selve skummen i dag blev produceret her på Fyn og lokalt i en lille by, der hedder Aarup, hvor vi har en stor fabrik på knap 50.000 kvadratmeter. Vi har også to fabrikker i USA, som primært mætter det amerikanske marked, da vi er globalt repræsenteret og leverer i dag til ca. 86 lande og en af verdens allerstørste madrasproducenter. Nu forstår jeg udmærket godt, når du taler om astronauter, men når du snakker om herre og fru Hansen, de begynder at købe de der senge. Ja, jamen så er det jo lidt det samme, fordi når vi ligger os ned på en madras, så er det jo også vigtigt, at vores krop den er aflastet, at der ikke er noget, der trykker på os. Hvis der er noget, der trykker på os, eksempel vi tænker på en fjeder, der prøver at rejse sig op, jamen så får vi jo et tryk. Vores skum er trykfordelen, det vil sige, at der ikke er noget modpres, så vi føler ikke noget ubehag, når vi ligger i en tempurmadras. Hele kroppen er understøttet, sørger for, at blodcirkulationen er optimal, minimerer venden og drejen, anspændte muskler. Og ja, der er jo en del danskere, der døjer lidt knas med ryg og nakke spændinger, jamen det kan vores madrasser gå ind og aflaste. Der hvor vi startede var primært til sygehusene, hvor vi også leverer madrasser, og det er så til patienter, når de bliver opereret, hvis de skal ligge i samme position i mange timer for at forebygge det der her liggesår. Så der er vi også rigtig stærkt repræsenteret. Jeg forstår, at I har en stor kundekreds med folk med dårlig ryg. Det er vel først og fremmest dem, der søger eller køber jeres senge? Absolut. Jamen, det er jo egentlig en folkesygdom, kan man sige. Rigtig mange døjer med knas med ryggen. Måske fordi, at det er mange stillesiddende job, der efterhånden er. Vi bevæger os måske ikke så meget, som vi har gjort tidligere. Så mange døjer med knas med ryggen. Og derfor er det jo selvfølgelig afgørende, at man har den rette madras. Så de timer, vi har til rådighed, hvor vi skal ligge ned, at vi får den helt, helt korrekte støtte for at være frisk til næste dags arbejde. Har I nogle tilbagemeldinger på, at folk de siger, nu har jeg en rigtig god ryg, fordi jeg har købt jeres senge? Jamen, vores produkt er faktisk sådan, at vi har en stor tilfredshedsgrad og anbefalesgrad. Så jo, det har vi. Og specielt her på messerne er der mange, der lige stikker hovedet ind og siger, ved du hvad, den tempurmadras har virkelig gjort en forskel for os. Eller den pude, vi har købt, har virkelig afhjulpet de nakkeproblemer, vi har haft. Så jo, der er en stor kundetilfredshed på vores produkt. Og det hjælper det jo. Han er altså rigtig meget med at sælge videre. Absolut. Det er jo den bedste markedsføring, vi kan få. Det er jo, når man sidder i frokoststuerne rundt omkring og anbefaler det til kollegaerne eller til familiefesten, man anbefaler til
til familie og venner. Det er jo den bedste anbefalingsgrad. Vi har jo selvfølgelig en masse viden herude, men den bedste markedsføring, det er jo tilfredse kunder, der fortæller det videre til den næste. Det gør, at vi kan blive ved med at sælge de mange madrasser, også endnu flere madrasser. Det er nok rigtigt. Ja, absolut, absolut. Jamen, ved du hvad? Du får tak, fordi at du lige vil fortælle os lidt om det her. Ja, tusind tak. Det var så lidt. Palle, nu vil vi jo gerne have at vide, hvor mange gæster, der har været her i dag. Jamen, i dag har vi faktisk ikke helt fået dem talt op endnu. Vi sidder jo herude og scanner, når de kommer ind. Så vi har ikke helt tal på, hvor mange der er, men der har været flere, end der var i går. Så har du et cirka tal? Hvis vi er heldige, så har det været en 4.500 måske i dag. Ja. Og i går? I går var der 3.000 og 84 for at være helt præcis. Så har der været næsten 8.000 indtil nu? Ja, det er det, vi håber på i hvert fald. Vi var jo også på cirka 10.000 sidste år. Jamen, så skal det nok nå dig op, inden du er færdig i dag. Det er da det, vi håber på, ja. Det, I udstiller med, det er folk, der melder sig til og siger, vi vil gerne købe en stand. Ja, og ellers så er det jo mig, der ringer til dem og spørger, om de vil have en stand selvfølgelig. Men mange af dem har jo været med her i mange år. Vi har været i Middelfart i over 10 år her, jo. Så ja, det er sådan, det foregår. Jeg er jo også blevet tilbagevendende. Det er også sådan, at jeg kan se, at i år, der bruger I mere plads, end I plejer. Ja, vi var også i alle tre halver sidste år, men det er rigtigt, vi er gået lidt længere ned i hallen, og så har vi jo så en scene med nede i bunden dernede også. Så ja, den er tilbagevendende, og det er jo, som jeg siger, over 10 år. Det er så anden år, vi er her i efteråret, ellers plejer vi at ligge om foråret. Når I laver noget ekstra ordinært, hvad er det så, I laver? Altså, vi er jo startet på det her med scene på vores messer, hvor der ligesom sådan sker lidt mere ud over standene, som selvfølgelig stadigvæk er det, der er fokus på, men så har vi sådan en 2-3 ting på scenen, både lørdag og søndag. Og i år der har det så været Erik Pejdersen, der har været med os rundt og fortalt om glæden ved at gøre det selv. Og så har Guldknappen herhen haft et modshow deroppe også. Det trækker jo det hele. Modshow gør jo altid. Ja, det gør det, og der var også mange nede at se. De var holdt modshow både i går og også i dag, og der var rigtig mange, og vi kunne mærke det i kassen også, at folk kom ind for ligesom at se det her modshow. Og det samme var det med Erik Pejdersen også. Men det er et specielt modshow. Det vil folk jo gerne. Rigtig gerne. Det vil de rigtig gerne. Så der var mange folk dernede, og hallen har jo café lige ved siden af vores scene, så der stod også mange derovre i. Så har vi sidst på dagen i dag noget, vi kalder ballonregn, hvor de forskellige stande har sponsoreret nogle præmier til, hvor man så kan vinde præmier, altså hvor publikum, som er på messen, kan vinde præmier. Det vil sige, slut på dagen, så kan man gå ned og så vide, at man har vundet, ikke? Det kan man. Det ligger en masse balloner over scenen dernede lige nu, og i cirka 30-40 af dem er der præmier i, og i resten er der ikke. Og så når dem, der har vundet, de skal så ned på standen og hente deres præmie. Det lyder meget spændende, ja, i det hele taget. Det er også noget nyt, vi starter med. Vi har fået det fra vores afdelinger i Norge og Sverige, og det har været rigtig stor succes de første to efterårsmesser, vi har gjort det på. Så det vil folk gerne være med til. Der er ingen tvivl om, at tøjmesser, det er jo noget, der altid trækker. Bolig- og livsstilsmesser er noget, der trækker jo. Der er noget for enhver smag her, jo, både dem, der har interesse i noget inden for bolig eller design eller interiør, og også dem, der har inden for livsstil som tøj og sådan nogle ting. Ja. Så der er noget for enhver smag her. Ja. Ja, vi har været nede og spørge lidt på nede ved Wernberg på madrasserne og få noget godt at ligge på. Ja, har du været nede og prøve at ligge dernede? Det har jeg. Ja, der ligger man godt. Og de har også haft en rigtig god messe, sådan som jeg har forstået det. Så der har været mange forbi nede hos dem. De har også en fin stor stand dernede. Så har vi været nede, sådan på egen skyld, været nede og se på noget låsteknik, fordi vi er lige ved at flytte, og vi skal have noget, der er sikkert nok til alle vores udstyr. Ja, jamen det er jo nemlig det. Altså, der er lige præcis noget for alle sammen herinde. Der er noget for enhver smag. Lige præcis. Det er der. Men du får tak, fordi du er med, og så held og lykke resten af dagen, og så håber vi på, at du når de 10.000. Ja, selv tak, og det håber vi også.